Hvad så, velkommen til en lille vlog. Der er ikke kommet en vlog ud til tid. Det er sådan noget, der skal gøre sådan hver. Der kommer en vlog ud hver uge. Måske 2 gange om ugen. Hvad der sådan lige foregår og sådan noget. Det går egentlig rimelig godt lige nu på kanalen. Fuck er det? Ender. Nå. Men hvad det hedder. Jo, lige nu er jeg lige ude og gå i det dejlige, så ja. Det er lækkert, dejligt vejr. Vlog, den her selvfølgelig. Og lige nu ender den her. Det er, hvis I skal komme frem, og nu kommer også en gammel vand på skuter. Men det går rigtig godt lige nu. Der kommer video op hverdagene, som der er skoledage. Så det her finder der kommer video op. Mandag, tirsdag, torsdag og fredag. Det kan begynde lørdag og søndag. Men lørdag og søndag, der skal min video uploade. Er det søndag, jeg uploader dem? Jeg redigerer dem, optager dem lørdag og uploader dem søndag. Så det er sådan en hård dag for mig, fordi jeg kommer fra seng klokken 2-3 stykker om natten. Og sådan noget, når jeg redigerer dem og sådan noget, så det er lidt hårdt. Jeg er sådan lige nu, det er fredag. Jeg optager også nogle gange fredagen. Og i hverdagen nu, hvor der er ferie selvfølgelig, men der er der ikke på hverdag. Da der ikke var ferie, hedder det. Der, hvad det hedder, hvad fuck er det hedder? Der var jeg mega træt i går. Fordi at jeg både skulle, altså søndag der var jeg mega træt, fordi jeg var sådan, jeg tror jeg brugte 16-17 timer lørdag på at optage og redigere dem. Jeg ved 16-17 timer tror jeg nok det er. Jeg ved godt, I siger, hold kæft man, hvorfor gør du ikke bare når du kører på skole, fordi det gider jeg ikke. Jeg arbejder mandag, tirsdag, onsdag, torsdag og fredag vil jeg gerne slappe af. Hvor jeg ikke har noget som helst at lave, der er jeg selv bestemt at lave. Og så ellers sådan, så weekenden der er de laver videoer og sådan noget. Nogle gange gør jeg det også i eftermiddagen. Fuck, det er varmt, mand. Det er så lækkert. Hvor mange grader der er. Skyd på der er. Der er nok 5-26 grader. Det er ligesom dengang, hvor jeg var på sydpå. Jeg var på Rodos. Fucking fedt. Jeg laver ikke sådan noget vlog til noget og sådan noget, men det er næste gang jeg skal ud og rejse. Der skal jeg lave vlog, og det bliver nok sammen med nogle af mine venner. Det går fucking fedt. Det går luksus. Lige nu skal jeg til hen min lille søster i børnehave. Så vi er ved at få nye sofaer derhjemme, og sådan lidt under kaos. I går var jeg i byen sammen med nogle rigtig gode venner. Ind i Aarhus, gå på Strøget, hygge, spise på en spæfhus, skideskægt. Jeg har aldrig grinet så meget i hele mit liv, faktisk. Det var sådan lidt pinligt også på et tidspunkt, vi flækkede bare grin. Hver gang jeg kiggede på den, så grinede vi. Fanden, man skal sgu da også have det sjovt. De er jo pisse søde. Fanden nogle søde nogen, jeg er sammen med. Flinkeste mennesker. Så. Lille update, det her det er også omkring efterskole. Jeg skal måske på efterskole efter sommerferien. Men der vil jo stadigvæk komme videoer. Det bliver bare meget sværere for mig. Jeg vil få meget mere stress, når jeg en er hjemme fra efterskole. Skal jeg nå at lave videoer og det hele. Og det bliver for stressende. Nu må jeg se, om jeg kan holde til det, hvis det er. Men jeg kommer hjem hver weekend i hvert fald. Og så kommer jeg hjem fredag kl. 4. Lørdag og søndag, der skal jeg noget med svin. Det ved jeg sgu ikke, fordi jeg kommer ikke til at se dem så meget. Og sammen med nogle af mine venner og sådan noget. Men jeg vil selvfølgelig prøve på at se, om der kan komme videoer, fordi jeg ved sgu ikke om, jeg tror godt, at jeg vil gøre upload ned fra efterskolen af, hvis det egentlig er det. Men det er sådan helt nede ved Odense, den er et eller andet pisse sted. Lars Tønskidsmark.
lige derinde. Så... ja. Det dejlige danske sommervejr. Jeg tænkte på at tage ind til stranden, men det kunne jeg ikke lige sammen med en af mine venner. Han har ikke lige tid. Det er jo... Men fuck, der er varmt, man. Sådan en sol der. Fucking bænk lige derovre. Fucking fedt. Siden at holde en pause. Ej, jeg sætter sgu noget fart på, så man kan komme hurtigt hjem. Men jeg vil også gerne snakke om, at der har været meget kritik på min kanal. Jeg er glad for at få så mange views, jeg lægger dem op på sider og sådan noget for. Selvfølgelig at få flere views, så får jeg dem. For at der er flere, der skal se mig selvfølgelig. Jeg håber, at de vil subscribe til mig. Så derfor lægger jeg dagligt op. Næsten dagligt. Op på en Facebook-side, FIFA-side og sådan noget. Fordi jeg vil så gerne det her. Så jeg vil gerne have, at folk de skal se mine videoer. Og det gør de, og det er fucking nice at se. Jeg har en video, den har jeg over 1000 på, og jeg uploadede den 3 dage siden og sådan noget. Det er lækkert at begynde at have mange visninger. Det er lækkert. Det er ligesom kanalen har stået stille i et stykke tid, det ved jeg godt. Jeg laver meget lort, I må undskylde. Jeg banner så meget. Jeg skal nok stoppe med det i FIFA-videoerne. Og så er der også lige noget med, jeg kommer også til at snakke om det i min nyeste FIFA-video her på et tidspunkt. Jeg tror det bliver på mandag eller tirsdag, jeg ved det ikke. Men der hvad det hedder. Der kommer der også mere info omkring, at min video bliver lidt lange. Altså, folk de siger, hvorfor jeg gider sætte ned og klippe i dem, for de gider ikke. Men jeg skal nok sætte ned og klippe i dem, når jeg når i division 3, 2 stykker. 3. Division 3 eller division 2. Så jamen, det bliver fucking fedt, det gør. Luksus hedder det. Men jeg er fucking glad for, at jeg er med mit navn Marco, der kommer flere efter. Vi ses, bro.